Jeg blev lidt overrasket over, hvor kort der var dernede. Men jeg kørte så også på den anden side 250. Jeg tænker, jeg holder et sted, hvor du også lige mulighed for at prøve igen. Ja, det vil jeg være så lidt. Ja, okay, jeg vil bare sige, med den fart du kommer, så tror jeg, at den lange distance er nok meget kortere lige pludselig. Ja. Jeg fik lidt nøjeren på, fordi der var en bil, der kørte den anden vej. Det var en helt ny A6. Ja, det er lige det. Men ja, det kunne godt have haft lidt mere afstand. Jeg kan godt se, hvor hurtigt du bare når ned der til bakken. Det kan jeg da godt. Ja, ja.